Hej alle sammen. Jeg har tænkt mig at lave min blog. Eller jeg har tænkt mig at lave en blog. Så hvis det er, at I kommer med nogle forslag til, hvad jeg sådan, kan lave, så må jeg gerne skrive sådan hernede i kommentaren. Og så kunne jeg for eksempel måske lave noget, altså, som I nogle forslag, som I kan hjælpe mig til, hvad jeg kan lave. Og ja, jeg tænker bare lave en, for at se, fordi jeg har set alle andre gøre det. Og det ser meget sjovt ud, så jeg tænker mig at begynde på det. Så I må meget gerne skrive hernede, som jeg allerede sagt en gang, hvad det er, nogle forslag til, hvad jeg kan lave af videoer og sådan noget. Så jeg håber, I vil hjælpe mig med det. Så tak. Hej hej.